Så Euphoria på, total Melodi Grand Prix-agtig vindersang, mega cool. Kør vi! Signe! Ja? Nu skal vi lave video. Som I måske kan se, hvis jeg har været hurtigt derude, så sidder mig og Signe lige nu faktisk i nogle nye trøjer. Det er Champion by Woodwood, så det er noget, som Champion de producerer, og som Woodwood de har fået lov til at designe. Og den her den kollektion, vi har fået nu, det er faktisk nummer 3. Vi har taget lidt forskellige ting med. Fanger du lige? Derovre. Og det er jo unisex, så det er både til piger og til dreng. Det er den her, jeg lige har synes, I lige skal se. Jeg er helt vild med hvid i tiden. Mig og Signe, vi sidder i noget meget logo-baseret. Champion by Woodwood. Nu Signes t-shirt, der står drama. Det er sådan lidt statement-agtigt, de laver. Men så stadigvæk med på alle ærmekanter, der har vi et lille champion logo. Det er måske den mest farverige kollektion, der er kommet. Ja. Så hvis man godt kan lide farver, og ikke alt skal være sort, så tror jeg, vi kan finde noget, der kunne være meget sjovt. Og jeg har også taget noget med til drengene. Og det er en hættetrøje, hvor der står Euphoria på. Total Melodi Grand Prix-agtig vindersang. Mega cool. Men jeg har faktisk taget den med, fordi jeg synes, at farverne var mega, mega, mega seje. Og hættetrøjer, der er kommet lidt forskellige af, og der er kommet lange arme t-shirts. Kommet en enkelt sweat til jer. Så der er sådan nogle helt vildt seje ting i nogle helt vildt seje farver. Og der er sådan nogle fede detaljer på. For eksempel t-shirten her. Der er den ligesom lavet dobbelt her, så den har lidt det der look med, at det ligner, man har en trøje indenunder. Det er præcis. Så der er mange muligheder med det. Så kom ind og kig på det, det er online nu. Og for lige at sige det sidste, så var der faktisk også hernede. På lommerne er der også en lille dobbelt kant. Kig ind i butikken, og du kan også som sagt finde det online på nettet. Hey. Er det? Er det bra?